Vi har lavet en QR-kode af træ. Vi startede med at save en masse små stykker træ ud. Fordi det er en 21 x 21 QR-kode, vi gerne vil lave, så betyder det, at vi skal bruge 441 små stykker træ. Efter alt træet var savet ud, lagde vi dem op i den rigtige rækkefølge, og så kunne vi begynde at lime den sammen. Vores QR-kode består af fyrretræ og egetræ, og vi lagde alt fyrretræet vandret og alt egetræet lodret. Et par dage efter, da limen var tør, fræste vi begge sider af QR-koden for at få den helt plan. Og så kunne vi ellers gå i gang med at lave rammen til QR-koden, som vi selvfølgelig også lavede i egetræ og fyrretræ. Da den også havde brugt et par dage på at tørre, kunne vi save den til og lime den på. Nu skal vi bare have slebet QR-koden, og vi startede med korn 60 og sluttede med korn 240. Det sidste, der er tilbage at gøre, er at give QR-koden et par lag klar træolie. Og så er den færdig, og den virker rent faktisk.